så er vi med på Rain igen, og ja, det er 4. episode, så håber du kan lide den. Her er mit bud på, hvad jeg vil gøre med 18k. Som I kan se, jeg har kun 2k lige nu, og det er fordi, jeg har købt denne Jose Enrique. Ja, jeg vil starte med at se, hvad jeg sætter ham op for. Jeg sætter ham op for cirka 19k. Så, 19,5. Okay, fin profit der. Så ender sådan det kan sælge, og så kan jeg komme i gang med noget mere trading. Jeg har så mange på watchlisten, det er helt vildt, men altså, ja, det er jo lidt, kan du sige, svært når 2k, så jeg vil lave noget standard af den slags trading, så yep. Vi ses lige om lidt. Okay. Yep. Godt, så er vi tilbage med endnu en del, hvor vi har fået Enrique og taget til solgt. Vi har nu Arnautovic, som jeg regner med at lave. Det behøver jeg også på, den du har lavet cirka en god Enrique. Ja, jeg kan også prøve at sætte op for 7 grøns. Ja, det kan også være en hjælpe på det her. Så, ja, nu vil vi videre til næste del. Da det laver for det siden aften, men jeg synes, det sover også noget sjovt. Ja, nu vil vi videre til næste del, som sagt. Yep, så vi se, at vi så solgt det hele. Arnautovic, Unuha, Kepo, De La Garza, Ty og Kumalo. Så har vi en Mandzukic, som vi kan se på 1000 coins eller over. Men jeg prøver 1000, og så ligger vi selv til. Så, vi ses lige om lidt. Velkommen alle sammen. Ja. Mandzukic på den første. Det er altså ikke det bedste køb, for at se det. Og vi skal lave 750 coins, men altså, så er det hele med. Kommer på netten. Håber han sælger for den her pris. Ja. Men altså, videre til næste del af 4. episode med bare 6. Hvad så? Man kan se. Første solg. Vi har 2k, og det bliver købt som Percy i konverter til CM. Så ja. Nu har jeg prøvet at sælge for det her. Så. Nu prøver vi der. Det var bare en sælger. Så. Videre til næste del. Yep. Som I kan se, så er Van Persie solgt, og det blev på 25.750 coins. Og ja, det var vel enden af 4. episode. Like, subscribe, hvis du kan lide mine videoer, og tjek linket nede i beskrivelsen til min Twitch-kanal, hvor jeg livestreamer så tit jeg kan nå det. Men hellere vil optage, og så der skal også lægges video til jer, der kunne se på YouTube. Så ja, det var som sagt alt for denne episode. Jeg håber du kunne lide den. Vi ses i 5. episode af Train to Teams of Season. Christian Eriksen med Vibe Barbaro. Ses.